Når man kører på de danske landeveje rundt i det danske land, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at mange af de her bynavne, de hedder jo de bynavne, de nu hedder, fordi at der engang lå en å, eller at der var en borg, eller de er opkaldt af en grund. Og nu kommer jeg bare til at tænke på sådan et navn som den her by. Helvede. Hvor kommer det fra? Og hvad sker der i helvede? Og er helvede et rent helvede at bo i? Jeg bevæger mig ind i helvede. Jeg har lyst til at finde ud af det. I helvede er der ingen overhalingsbane. Der er nærmest larmende stille i den sønderjyske landsby. Man kan ikke altid stole på mobildækningen. Og der er ikke så meget som en lille lokal købmand. Men selvom der ikke sker ret meget i helvede, så sker der alligevel en hel masse. For midt i det hele, der ligger der en skole, som er helt sin egen. Hej. Hej. Eller hvad siger man? Moin. Moin. Undskyld, kommer jeg lige midt i noget? Det er vores morgensang. Det er morgensang? Ja. Hvor er det hyggeligt. Hej. Hej, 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 hej. Vi synger. Hold det der. På Middelalds friskole starter alle dagene med morgensang, uanset om man går i 0. eller 8. klasse. Jeg kan rigtig godt lide den tradition, for det må faktisk være svært at være morgensur, når man synger med i kor. Skolen er ikke som andre. Alle kender alle, og efter skoletid, der går de store ned og passer de små i fritidsordningen. Der er heller ikke nogen rengøringsdamer på skolen. Det er eleverne og forældrene selv, der gør rent. Skolen skiller sig også ud på en helt anden måde. Hvad ellers er det? Stramme karakterer og stramme skolelærer? De ser meget sådan afslappet og stille og roligt ud. Ja, yes, der er jo ikke nogen karakterer med. Der er ikke en karakter? Nej, så det altså, når vi har lavet en opgave, så er det eneste, vi får, det er en kommentar. Sådan noget. Så ved man, hvor man er i niveau, eller hvordan? Nej, det kan godt være lidt svært. Men man kan gerne spørge sin lærer, hvis man vil have videre, at man følger ordentligt ved, eller sådan noget. Jamen, når I nu skal videre, I går begge to i 8. klasse, når I skal videre, så er I jo ved at være sidste år her. Ja. Så kan man sige, så skal I jo videre. Der skal I jo have noget at blive vurderet på. Hvordan kommer I så, hvis der ikke er nogen karakterer? Nej, altså de fleste går jo på efterskole efter det her. Nå. Så ja, altså vi har ikke sådan rigtig nogen afgangstester, sådan noget, eller hvad man kan kalde det. Er der overhovedet nogen butikker? Hvis man havde 20 kroner og skulle bruge dem, hvad kunne man så bruge dem på i den her by? Er der et sted, man går ind og siger goddag, hvad skulle det være? Der ligger Hørup Genbrug, en kæmpe genbrugsforretning lige om hjørnet. Er det, hvad der er i helvede? Ja. Ja, stort set. Ja. Hej, hej. Hej, hej. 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 Lilian. Det er din butik? Det er de frivilliges butik, ja. Det er de frivilliges butik. Det kan da godt være, at der kun er én eneste butik i helvede. Men det tager til gengæld lang tid at komme ud af den igen. Jeg har nærmest aldrig set så mange ting på ét sted. Den 1200 kvadratmeter store forretning er fyldt med møbler, porcelæn, tøj og alle mulige ting, som venter på at blive solgt for anden gang. Tak for det. Ja, selv tak. Og held og lykke. Jo, tak. Hej. Hej. I helvede bor der omkring 70 mennesker, og jeg er blevet inviteret hjem til familien Minke. Selv siger de, at helvede er deres paradis. Hej. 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 Er I hjemme? Har I tid til en snak? Ja, bestemt. Ej, var det godt. Familien valgte at flytte i campingvogn, fordi de trængte til at være helt tæt sammen. Inden havde de nemlig oplevet det største tab af alle. Hvor mange mennesker boede i campingvognen? Jamen, vi har jo 5 har vi boet, ja. 2 voksne. Og 3 børn. Og 3 børn. På 6,5 meter. I hvor lang tid? 2,5 år. Jamen, Markus han døde, da han var 3,5 år gammel. Han var født svært hjerneskadet, så han var en multihandicappet dreng. Mm. Så vi havde ham indtil han var 3,5 år. Og så døde han faktisk i en af de bedste perioder i hans liv, hvor der egentlig bare var så meget fremgang og så mange fremskridt, så det var simpelthen bare så uventet, at det skulle være lige på det tidspunkt i hvert fald. Og dødsdagen er vi også alle sammen samlet, for ligesom at kunne være hinanden af den dag, det har vi rigtig meget. Det betyder rigtig meget, at vi er samlet den dag, og det kan nogle gange være, at det så kun er lige os nærmeste, men der kan også være andre år, hvor det passer ind, jamen så har vi nogle vennepar, der kommer, og det er sådan lidt forskelligt, hvordan den dag, men den bliver altid
Den bliver altid mindet den dag. Det gør den. Både soverne og glæderne i helvede gør indtryk. Det er godt være, at helvede bare er en lille landsby med et sjovt byskilt. Men der bor faktisk nogle fantastiske mennesker, som jeg aldrig vil glemme.